Når man træder ind på Ringerloftet fra Rundetårns sneglegang her bag mig, så bliver man først og fremmest imponeret over den mægtige trækonstruktion af Pommersk Fyr, der skriver sig fra tiden lige efter Københavns store brand i 1728. Men måske er der også noget andet, man lægger mærke til. For rundt omkring på de her massive træstolper, der gemmer sig nogle underlige plamager. Det er nogle farveklatter. Her er for eksempel noget blåt og noget grønt og noget hvidt. Nogle steder så står der også noget. Nogle initialer og nogle årstal. Men hvad er det egentlig for noget? Hvem har lavet de her malerklatter? Og hvorfor er de her? Se, det vil jeg gerne finde ud af. Og for at gøre det, så vil jeg tage jer med ned på Københavns Stadsarkiv. Der ligger nemlig nogle gamle regnskaber, der kan gøre os klogere på, hvad det her rum egentlig har været brugt til gennem tiden. Ja, forhåbentlig også, hvem der står bag alle de her malerklatter. Her på Københavns Stadsarkiv er der hyldemeter efter hyldemeter af gamle arkivalier. Også nogle gamle regnskaber. Og gamle regnskaber, det lyder måske sådan lidt tørt, men i virkeligheden så er de en guldgruppe, når det handler om at få præcis besked om fortiden. I det her tilfælde, der er det regnskaber for Trinitatis Kirke, vi skal have fat i. For det var kirken, der fik lejeindtægterne, når man lejede Ringerloftet ud, og også når man udlejede bibliotekssalen. Bibliotekssalen, den var oprindeligt blevet lavet til at huse Københavns Universitets bogsamling. Men i 1861, der flyttede bøgerne ud, og så var der til gengæld en boghandler, der lejede det her store rum. Det varede indtil 1903, og så var gode råd dyre, for hvem skulle nu leje det? Det tog lidt tid at finde ud af, men vi kan kigge her i Trinitatis Kirkes regnskab for 1904-5 og kigge omme i bemærkningerne. For der står nemlig, leje var budgetteret til 1600 kroner, men har ingen indtægt givet, eftersom det først i april 1905 er lykkedes at finde en lejer, her teatermaler Carl Lund. Og hvem var så her teatermaler Carl Lund? Jo, for at få svar på det, skal vi ud på endnu en spadseretur. Denne gang til Amaliegade, lige nede ved siden af Amalienborg. I dag er der temmelig fredeligt her på Amaliegade, men hvis vi var kommet en vinteraften i 1880'erne, så havde der været en helt anderledes trængsel og alarm. For lige herinde, der lå Casino-teatret, der var blevet grundlagt i 1847 som sådan et vinterligt modstykke til Tivoli, og som igennem årtier var et centrum i det københavnske teater- og forlystelsesliv. Det kan man forvisse sig om ved at læse i Herman Bangs store københavnerroman Stuk fra 1887. Der står nemlig, uden for teatret var der en smækken med vogndørene og en trængen sig frem på trappen ind ad porten, som om alle fik feber blot ved at se facadens lygter og ville komme først. Det var altså her, og noget af det, som folk trængtes om, det var at komme ind og se dekorationer af netop teatermaleren Carl Lund. I dag så er det nok ikke et navn, der får så mange klokker til at ringe, men dengang der var han altså lidt af en berømthed, fordi han forsynede de københavnske scener og landets scener med spektakulære og eventyrlige teaterdekorationer. Og de var virkelig populære, de her kulisser. Så populære, at det var noget, man reklamerede med i avisannoncer. Der gik historier om, at folk glemte at lytte efter replikkerne på scenen, fordi de fordybede sig i scenerierne. Og der var sågar dem, der mente, naturen blegnede i sammenligning med Carl Lunds dekorationer. Det kan måske være lidt svært at forstå på sådan en halvtåget dag som i dag. Men heldigvis har vi fået lov til at låne nogle ting, som kan vise, hvor stor en kunstner han egentlig var, Carl Lund. Fra 1905 til 1927, der lejede Carl Lund sig ind i Rundetårn. Og al den tid, der havde han sit arbejdsværelse herinde i læseværelset, lige ved siden af bibliotekssalen. Det var herinde, han skabte modellerne og forarbejderne til de kæmpe store lærreder, der blev spændt ud på gulvet på bibliotekssalen og på Ringerloftet ovenover. Dermed skabte han fantastiske verdener, som fortryllede hans samtid. Men forarbejderne,
de er nu faktisk også ret flotte. Den største samling efter Carl Lund, den tilhører Teatermuseet i Hofteatret. Og som noget helt særligt har vi fået lov til at låne nogle af de små mesterværker. Her er for eksempel forarbejdet til en af scenerne i operetten En tur til månen, og der til sangspillet Djævelens datter, der begge to blev opført på Casinoteatret. Men det er nu faktisk ikke teater alt sammen. Om vinteren malede Carl Lund og hans medarbejdere dekorationer til teatrene, men også om sommeren var de travlt beskæftiget. For i 1887 indledte Carl Lund en lang tradition for år efter år at skabe panoramaer eller såkaldte festarrangementer her til Tivoli. Det kunne være et antikt tempel, som han genskabte i fuld størrelse, eller det kunne være et japansk sceneri eller et alpelandskab, hvor man ikke vidste, hvor naturen hørte op og hvor kunsten begyndte. Men det kunne også være mere fabulerende end det, og det var det i 1905, hvor Carl Lund i 100-året for H.C. Andersens fødsel skabte en eventyrø med motiver fra H.C. Andersens fortællinger. Og det var ikke den eneste gang, hvor Carl Lunds og H.C. Andersens veje krydsedes. Vi er nu kommet ind i H.C. Andersens hus, nærmere bestemt det fantastiske rum, der hedder Mindehallen. Rundt omkring på væggene er der freskomalerier lavet af Niels Larsen Stevns, og de fremstiller vigtige scener i H.C. Andersens liv. Den sidste, den skildrer det fakkeltog, som byen Odense hyldede H.C. Andersen med, da han var blevet æresborger i 1867. Og et eller andet sted i menneskemængden, der burde man faktisk kunne se Carl Lund, for han var nemlig til stede ved den begivenhed. Han var en knægt på 12 år, og han havde nok ikke nogen anelse om den store betydning, som H.C. Andersen ville komme til at spille i hans liv. Men H.C. Andersen fik altså stor betydning. Ikke alene så lavede Carl Lund nemlig et væld af dekorationer til H.C. Andersen eventyr. Men livet igennem, der blev Carl Lund også sammenlignet med eventyrdigteren. Og ikke uden grund, for begge var de født i Odense. Begge var skomagersønner. Og vigtigst af det hele, de fortalte begge to eventyr. Hvor H.C. Andersen, sagde man, skrev eventyrene med sin pen, så malede Carl Lund dem med sin pensel. Og hvor kom så den her evne til at fortælle eventyr fra? Ja, måske kom den simpelthen fra Odense. Det mente Carl Lund i hvert fald selv. Han sagde, Odense ejer en poesi som ingen by. Men den kom nu nok også et andet sted fra. For der er jo også Rundetårn. Da H.C. Andersen som ung konfirmand rejste fra Odense til København, var Rundetårn noget af det første, han opsøgte, og siden vendte han igen og igen tilbage til tårnet i sin digtning. Måske fordi sådan et eventyrtårn nødvendigvis må appellere til en eventyrdigter. Sådan var det også for Carl Lund. Stedet her var som skabt for ham, sagde man, fordi det var en verden for sig, højt over byens tage. Et eventyr midt i København, som Carl Lund selv formulerede det. Sådan et eventyr kræver de helt rigtige farvetoner. Og så kan det være nødvendigt lige at prøve farverne eller tørre penslerne af. Og det var lige præcis det, der skete på de massive træsøjler her på Ringerloftet, når Carl Lund og hans medarbejdere malede eventyr i Rundetårn.